Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Nu tager jeg, Juba og MC med ud og oplever Hamburg. Nice! Og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Så vi er der kl. 12.41, og der er en god køretur derop på motorvejen i lang tid. Nogle par timer vil komme hver til i fald til at køre. Og så der kommer vi til at drikke nogle sodavand, spise noget yoghurt og snakke en masse del. Og spise kiks. Og spise kiks, ja. Det er rigtigt. Så yes, så lad os gå derud af. Vi er på en resteplads, hvor vi lige skulle tisse af og lave lidt. Jeg skulle lige have taget mine solbriller på, og så kører vi videre til Hamburg, hvor der sker en hel masse ting. Og ellers så ved jeg ikke lige, hvad der kommer til at ske lige nu. Men det bliver hyggeligt. Det bliver i hvert fald en lang køretur. Rigtig hyggeligt. Ja, så lad os smutte videre. Så kører vi over Kielkanalen. Kører over den her. Jeg tror aldrig, jeg kørte over den. Så det er rigtig fedt. Jeg har aldrig set flyvemaskine før. Det skal jeg lige have med. Jeg er turist. Nej, se alle de bygninger. Nej, jeg har aldrig været. Jeg er turist. Nej. Og se den bygning, den har jeg aldrig set. Den er bygget helt specielt.
så er vi endelig kommet til Hamburg i Søndentrummet, og som vi kan se, det er ikke lige sådan noget, vi har i Danmark, vel? Så, eller København, så meget. Nogle bygninger går godt lige lidt København. Men vi er i Hamburg, centrum, by, og vi skal ud og kigge på mange forskellige ting her, som jeg faktisk aldrig har været i Hamburg før. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, og det er sammen med Juba og Emse, og det bliver så hyggeligt. Så lad os komme ud. Og lad os komme et sted. Grund før i New York og andre ferieoplevelser, jeg har været på, og det er længe siden. Det er rigtig, rigtig fedt, og ja, der er nogen, der kører til Berlin, kan jeg se, og sådan lidt forskellige. Det går helt dernede af, som I godt kan se. Virkelig, virkelig fedt, og I må lige undskylde, at min telefon hakker lidt, hvis videoen også hakker lidt, så det, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, fordi min telefon er rigtig, rigtig varm. Ellers så må vi lige se, hvad der er. Nu kommer der tog her. Ja. Så nu er der nogen, der skal herpå, ligesom på toget. So... Flotte store kirke heroppe, og kigger lidt rundt. Vi har kigget rigtig mange forskellige butikker, og se på lidt tilværdigheder, og det, jeg elsker at være nogle steder, hvor man kan se nogle bygninger og nogle monumenter og kirker, og jamen, det er det, jeg også kom for.
Så det er rigtig hyggeligt at være her, synes jeg, sammen med to dejlige mennesker, som man går rundt med. Og rigtig, rigtig flot kirke, når man kommer tættere på, hvis vi ser her. Den er lidt aflang. Så rigtig, rigtig flot. World of Candy. Åh, nej. Vi skal over og se på slik. Lad os se på det. Åh nej, jelly beans. Åh nej. Får helt ondt i maven. Ja. Åh nej, ikke dem igen. Åh nej, dem der. Men op på den anden side. Ja. Men jeg tror, vi har smagt på dem alle sammen. Forskellige drikke. Eller, vi har mange, mange ting her. Så skal vi ind og kigge på kirken, og det ved jeg, vi må ikke filme derinde, så jeg slukker her, og så må jeg fortælle, hvordan det ser ud, når vi kommer ind. Ja. Så fik vi smag, vi var inde på en sådan en, vingummi-butik, og der smagte vi på hjemmelavet vingummier, og det var rigtig lækkert, og så indtil vi fik en sidste stærk chili-vingummi. Hold da op. Der var en lille smule stærkere end den, vi fik i Middelfart. Men den var god. Og så får vi så nogle her vingummier, der er med creme i. Ligesom, jeg får at lindre lidt. Der er sådan noget mælkecreme i de her vingummier. Så får lidt på styrken for at gøre de der ting. Men jeg synes, det smager godt. Så nu går vi ind. Nu er vi inde i en butik, hvor vi kigger på tøj og sko. Var det Foot Locker, den hed? Ja, Foot Locker. Så. Vi vil prøve at finde noget, vi skal have noget at spise inden frokost. Og der er noget stærkt derhenne, og der er lidt pister her, street food, og jamen, der er alt muligt i det her center. Prøv at se, hvor langt ned det er. Det er næsten 3. etage. Så, rigtig nice. Så, men ja, vi skal ud og finde noget frokost. Om det er pizza eller noget asiatisk, eller et eller andet, så. Lad os dykke ned i det. Så sidder vi her og venter på maden. Og jeg skal have en beef supreme med cheese crunch og en lille Pepsi. Så det bliver lækkert. Og udsigten er rigtig, rigtig flot herude. Man kan godt kan se, er langt ned. Sidder ved 3. etage heroppe og nyder udsigten. Og snart nyder vi vores gode mad. Lad os prøve. Skål. Det er som at være i England, det her. Nøj. Så kommer vores cola. Skål. Og det fedeste er, at der kører en lille robot, der afleverer vores mad og sodavand og det.
Men vi fik lige vores sodavand, og vi fik noget brød først. Og det var rigtig lækker. Jeg glæder mig til at se vores mad, hvor lækker det bliver. Rigtig godt. Sidste bid. Hvor den der? Den kan ikke finde ud af det. Den er på vire. Ja, han sagde jo første crunch. Ja. Åh, scheisse. Du er din. Det er derfor, du er så dyr, fordi du stand. Er det der? Ja. Nå. Og der kommer en lille Imse pizza. Thank you. Jeg tror ikke. Er det ikke byttet rundt? Jo. Værsgo. Kan vi det? Sådan der. Forkert hånd. Gud, jeg troede ikke, du havde valgt en stor. Fordi der er ostekanten. Ja, der er ostekanten i. Hold da op. Velbekomme til jer to. Lige måde. Skål. Med elevator. Det er da ikke helt nede i bunden. Nå, vi skulle helt ned i bunden, ikke? Jo. Jo, men det kommer nogen, der skal med. Okay. Wow, er der mange mennesker. Så står vi herude ved havnen. Og der er nogle både og et springvand. Og det er rigtig hyggeligt, og jeg er også rigtig, rigtig mæt. Det var god mad over ved Pizza Hut. Og Emma og Jonas står derhen og lige får taget nogle billeder, der skal lægges på Facebook. Så nu tror jeg snart, at det slutter snart. Vi skal snart hjem af. Og ja, så kommer vi hjem lige om aftenen her, cirka klokken 7:30 tiden. Og det tror jeg også, det passer meget godt, når der. Så lad mig komme videre. Ja. Så går turen hjem igen, og det har været en rigtig hyggelig tur sammen med Juba og Emma. Ja, så det var en lille, faktisk en stor heldagstur nærmest, og opleve Hamburg i Tyskland. Så det er en tur, jeg ikke godt kunne tænke mig at komme igen. Om 250 meter, rejse højre på Sjælfagkampsallé. Jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så kan vi blive del af Wicked Man's crew, til vi ses igen. Hej, hej.